Vi er med at tage en tur rundt i verden, og det er ikke forberedt. Jeg har sendt nogle billeder til Annette, og så tager jeg det fra hoften. Det er et sommerbillede af de her unge mennesker, der gør det muligt for mig at arbejde med lokale råvarer, og det er jo det, jeg synes er det vigtigste, når man arbejder med mad. Ser det ikke godt ud? Ja. Der er en, der ser ud, som om han snakker i telefon, og så er der en, der sætter fingre op bagved. Og så det vigtigste krydderi, der findes, når vi har med mad at gøre, det er jo kærlighed. Og det kan smages på mad, hvis man kommer kærlighed ned i det. Jeg vil sige, det måltid, som vi fik her, inden vi gik i gang, hvis man får sådan en måltid i Frederikshavn, så er vi en af de byer, der laver bedst mad i verden. Det var fantastisk. Æblekage, det er jo lige det, vi skal bage nu. Bage sådan en til jeres mand, så bliver han rigtig glad, og så bliver det hele fantastisk. Gå ud i haven og hente nogle gode æbler, og tage lidt lokal honning og lidt smør, og så kan man komme lidt havregryn i, hvis man vil gøre det sundt, eller man kan tage lidt mel, så skal være. Her et festmåltid, Svinkløv Badehotel, som kan lave festmåltid ud af en omelet med masser af krydderurter og salater udefra, som de har været ude at hente. Det fås ikke bedre, og når der er en dygtig kok, så kan det komme til at se sådan der ud. Så er det her en filosofi overfor en restaurant, der hedder Biomio over i København. Jeg synes, den var så god, den der. Vi har en ganske gammeldags opfattelse af mad. Smager godt, når både råvaren og kokken er frisk. Og det er jo sådan, det er, ikke? Og der er rigtig mange gode slogans over den her restaurant, og den er en oplevelse værd. Skønt billede fra New York. Og det har jeg taget med, fordi at i New York, der er der sådan en trend, hvor at man arbejder lokalt. Restauranterne, de har en gård lige uden for New York, og så får de råvarerne fra den her gård ind til deres restaurant. Og det er stort, og det bliver endnu større i New York. Det er min gode ven Lasse, som købte den fiskeforretning, jeg havde i Stockholm, og han elsker at sælge friske skaldyr, og det er svenskerne rigtig gode til. Og vi kommer lidt efter dem, altså de er fantastiske til det der med friske skaldyr. Og Lasse, han gør det rigtig godt oppe i hans fiskeforretning. Hindbærsnitter, det er jo så min favoritkage, og de skal selvfølgelig også være hjemmelavet. Og hindbærne, de kommer over fra Pia og er økologisk over fra Læsø. Og hvis man selv har nogle gode hindbær, eller hvis man går en tur i skoven og finder nogle skovhindbær, så kan det jo næsten ikke blive meget bedre. Og man kan jo lave alle mulige former. Så kommer vi lidt ind på det med biodynamik, altså med omkring vin, som vi arbejder meget med. Og der er det vigtigt, at når man tager noget fra jorden, så giver man noget tilbage. Og det gør dem, der arbejder med biodynamik. Og det er det eneste rigtige vin at drikke. Sådan er det bare. Og her er vi ude hos Skagen Food, som er rigtig dygtige til det her med sporbarhed og lokale råvarer. Her er vi ude at hente nogle kulmuler, nogle rødspætter og nogle jomfruhummer, som skulle bruges til et arrangement, hvor vi lavede bålmad for vores beskæftigelsesminister, som lige har været på besøg. Igen, masser af friske skaldyr. Det er jo dem, vi skal spise, ikke også? Disse her lækre skaldyr og fisk, som vi ligger og svømmer rundt med. Vi har verdens bedste skaldyr lige rundt omkring os, så det er virkelig noget, vi kan være stolte af og huske og nyde det med noget godt vin, biodynamisk vin til. Så har jeg taget sådan et billede med der. Stegt sild, også en fantastisk lokal råvarer, og det er jo, der findes jo ikke noget bedre end sådan en sild, der lige er nystegt og så lagt ned i en rigtig dejlig eddikelage. Brug gerne en æbleeddike til, når I laver jeres eddike. Ja, muslinger. Vi har jo også nogle af verdens fineste muslinger tæt på ude ved Vildsund. Og så bare med nogle friske krydderurter og lidt god lokal smør, så er det jo en himmerigsmundfuld eller en middag, man ikke kan lave bedre for næsten ingen penge. Her der er det grøntsager ude fra noget, der hedder Nørre Vesterskov. Det er dem, der laver alle vores grøntsager næste sæson. Tomaterne er, økologiske, og de arbejder også på, at alle de andre grøntsager kan blive økologiske. De laver alle de grøntsager, vi skal bruge, fragter dem ind til os, og det er meget billigere end at købe grøntsager fra Holland og Polen, eller hvor den nu kommer fra.
Her er det en lokal kylling, der hedder Rokkedal, derovre ved Nibe, hvor de laver cirka 9 millioner kyllinger, og rigtig gode kyllinger. Og vi går med en plan om, at vi skal lave verdens bedste kylling, så det bliver rigtig sjovt at komme i gang. Og så har jeg taget Simone med, er hun ikke herlig? Hun er jo oplært i det her, og hvad hedder det? Hun er en af dem, der går ud og fortæller, hvor vigtigt det er, det med lokale råvarer. Og det er, fordi hun har spist lokale råvarer, hun smiler sådan der. Ej, hun har altid smilet sådan der. Hun er fantastisk smil. Og så et billede for ligesom at vise det her med omkring biodynamisk svin. Hvor svært og hvor hårdt det er at være ude og finde sådan noget. Det kan I godt se der. Man har stået tidligt op om morgenen, man har drukket vin helt fra formiddagen af, og nu er det blevet frokost, og der er også godt med vin dernede, og sådan fortsætter hele dagen. Sådan er det, når man beskæftiger sig med gode ting. Det er et billede med gode tornadoer fra, hvad hedder det, Himmerland kød, som laver noget fantastisk kød, og hvor der er sporbarhed på, så man kan se, hvor har koen gået. Og her er det til en personalefest, vi havde i sommer, hvor vi griller udenfor. Og det er et billede af min gode ven, Michelin-sparebølsen der lige er blevet tømt, så der blev råd til at købe sådan en flaske rigtig god biodynamisk vin. Så husk det, brug lokale råvarer, og hvis der kommer sådan en aften mere her i Frederikshavn, hvad jeg håber, der gør, så meld jer til at komme op og fortælle, fordi det måltid, det er det hele værd. Lidt fra vores bålmad ude, da beskæftigelsesministeren var på besøg, hvor vi grillede, eller hvor vi lavede jomfruhummer, kulmuler og røstbætter over åben ild. Og tre af de unge elever derude fra, som virkelig havde glædet sig til den her dag, det var en fantastisk oplevelse. Tak.